Hej og velkommen til. Her er Nørre Christensen fra cykelstart.dk, og i den her video der skal vi unboxe et actionkamera fra danske Denver. Modellen her, den hedder ACK 5058W. Bag det her meget meget sigende navn, der gemmer sig et 4K actionkamera, som det ligner unægteligt et GoPro. Modellen her er selvfølgelig til en helt anden pris end GoPro, og det er jo noget af det, som gør det super interessant. 30 frames i sekundet ved 4K opløsning er også ganske, ganske fornuftigt. Her på bagsiden, der kan man lige se lidt omkring selve kameraet, hvad der er knapper på det, hvad kan det. Man kan se her, synliggjort, at det har en skærm om bagpå, og der er en frygtelig masse tilbehør med til det. Og det er noget af det, som gør det rigtig interessant, fordi det her tilbehør kan faktisk udgøre en ret stor værdi. Så ved at købe et kamera som det her, der kan du egentlig gå i gang med det samme, og skal ikke ud og have en masse ekstra tilbehør, som skal ved konkurrerende mærker. Lad os prøve at pakke det ud og se, hvad der gemmer sig i kassen. Som jo der er super lækker emballage. Der er den var altså steppet op. Der er en kasse med tilbehør, og så er der en kasse med selve kameraet, og lige gemt lidt manualer her. Lad os prøve at kigge på det. Først en manual, der på flere sprog forklarer, hvad det kan, og hvordan det bruges. Super lækker. Så har vi noget selve kameraet her, som kommer i det her vandtætte hus. Og lad os lige prøve at få kameraet ud. Huset er egentlig, som man kender det. Mulighed for lige at betjene det. Lige vist gængse knapper. Og ellers så bare brug det, når man skal svømme eller dykke eller noget lignende. Selve kameraet her. Meget, meget lille og let kamera. I plastik, naturligvis. Knapper her på siden. Knap foran til at tænde og slukke med. Så her på siden af, eller på modsatte side. Der har man indgang til microSD-kort, som er det, som der optages på. Så er der HDMI, så du kan få videoen direkte ud på dit TV og USB til at oplade med. Her på toppen har man en enkelt knap, og så selve dioden, der viser, når man optager. På bagsiden der er det en stor skærm, og her i bunden, jeg kan se, hvordan man åbner den. Det gør man sådan her. Der har man indgang til det genopladede batteri. Det var selve kameraet. Lille og let, fylder ikke ret meget 4K opløsning. Her hvor det bliver rigtig interessant, det er æsken her. Den gemmer på alle godterne, som man ofte skal betale rigtig mange penge for at falde i. Der er en lille clips her, som du kan klipse på. Nogle forskellige andre mounts, som vi lige kommer til, tænker jeg. Der er en clips her, og der er en såkaldt frame, som du kan sætte kameraet ind i, og så kan du montere den på en masse forskellige beslag. Hvis du ikke ønsker at bruge det vandtætte hus, som nedsætter lyden betragteligt, så er der forskellige mounts her, som kan klippes på. Så er der en lille adapter, den kan du bruge sammen med den her eksempelvis, hvis du skal vente. Og der er en del forskellige mounts her, som du kan kombinere på kryds og på tværs. Så er der et USB-kabel, og det er det, du bruger til opladning af enheden, når det genopladende batteri er sat i. Og vi kan finde batteriet. Det var lige her. Det sætter man i kameraet, og så oplader du via USB. Nemt og enkelt. Så er der også en sugekop, som gør det muligt at montere kameraet på alle plane flader. Det kunne være en bil, en motorbåd eller lignende. Så er der en stativ mount adapter. Det vil sige, har du et almindeligt kamerastativ, kan du skrue den her på. Put kameraet på. Og der er også en anden stativ adapter her. Så er der en bagside, du kan bruge til kameraet for at beskytte det. Så er der en pusseklud, hvis du skal have rengjort det. Så er der et mount her til forskellige, det kunne være til en stang, det kunne også være til et cykelstyr eller lignende, så du kan montere kameraet på. Og igen forskellige af de her
arme, kan man sige, som i kombination med de forskellige holdere kan gøre, at du kan montere kameraet i forskellige vinkler. Så er der lidt forskellige stropper her, som du også skal bruge til monteringen i kombination med de andre ting her. Og så er der en, ja, det må næsten være en sikkerhedsline af en art, og der er nogle strips her, som du kan bruge også. Så der er altså et hav af forskellige tilbehør, som du kan bruge til at få monteret kameraet i alle mulige forskellige, på alle mulige forskellige enheder. Det var unboxingen af kameraet her. Der kommer en test på cykelstart.dk, og I skal have tak, fordi I så med.